many killings. You have seen the women? None of them are women, they're widows. The place has only widows. Et skud? Og hvem har så skudt? Kunne det være en mand? Jo, der er han. Med hest og revolver og sadel mellem benene. Suk, wow, alt det han kan. En mand. Hvis bare jeg var sådan. Hvis jeg var mand, behøvede jeg ikke at ligge her med halvåben mund og vente. Hvis jeg var en mand, ville jeg i stedet være fuld af handling og testosteron. Mine skægstubbe ville stikke, når jeg gned min hånd hen over hagen. Og hvis jeg var en mand, ville jeg tage mig selv alvorligt. Kende mine mål. Elske min mor. Hvis jeg var en mand, ville jeg ride på prærien. Jeg ville være tegneseriens helt. Ja, jeg ville ride rundt på prærien med selvsikkerhed og pik. Jeg ville mene, hvad jeg sagde, og jeg ville ikke sige meget. Ligesom ham. Hvis jeg var en mand, ville jeg være endnu mere mand. Mere mand end det der. Jeg mener, hvor svært kan det være? Med lidt fantasi. Med min fantasi. Jeg kunne tegne et overskæg. Jeg kunne tegne store, kølige nosser.